Vi er i gang med at klipse noget Mathis noget. Mathis er engang var han en maler, men da han blev gammel, så var det, at han lå inde på hospitalet, og så synes sygeplejerskerne, at det svinede alt for meget. Så spurgte han, om han må få en saks, og så begyndte han at klippe sådan nogle rigtig flotte ting. Jeg har mest lyst til at sige, at I skal prøve at lave det her først, og man kan klippe noget ud, og så den negative form. Den sætter I for oven, og det er klippet ud for neden, sådan her, ikke også? Billedkunst er et godt fag til at bruge sine hænder, og på den måde også lære at tænke samtidig med, at man bruger hænderne. Vi har noget om omvendte farver, altså gul og lilla, det er sådan omvendt på hinanden, som sådan en farvecirkel, så gul den er her, og lilla den er overfor. Vi har også sådan kigget, for eksempel, vi kigger ind i gul, det er så det, vi har lavet lige nu. Vi kigger ind i en gul sådan i et minut, en gul karton, og så er det bagefter, så kigger man på en hvid mur, og så kan man se lilla. Billedkunst er et godt fag ved, at man sidder og arbejder med noget, der ikke tankemæssigt stimulerer de samme ting, som hvis man arbejder med andre fag. Billedkunst, det er sådan noget, hvor du kan male, og du kan lave sådan nogle lerstrukturer, og du kan lave sådan en papkasse, og så kan du, ja, du kan lave alle mulige sjove ting, og du kan tegne, og jeg har for eksempel malet sådan en maleri af Harry Potter, som der er en skuespiller, og så er vi også i gang med at lave sådan en maleri af Kim Larsen, som der er en sanger. Billedkunst gør, at man lærer nogle andre sider af sig selv. I billedkunst har jeg lært at tegne øjne, og så har jeg lært at tegne mund, og så har jeg lært at tegne et helt menneske. Jeg synes, billedkunst er et rigtig godt fag, fordi så kan man sådan slippe sine tanker fri på papir, og hvis du har nogle dårlige ting, så kan du også slippe det ned på, og hvis du har nogle gode ting, kan du også slippe det ned på papir, og så er det også bare rigtig sjovt at tegne med en blyant og farver og tusser. Billedkunst er et håndværksmæssigt fag, det vil sige, at du både skal lære at bruge dine hænder, men det udvikler også dig selv som person. Du lærer at koble den venstre halvdel med den højre halvdel af din hjerne. Og det betyder, at du lærer at koble helheder og detaljer sammen. Og det er noget, du kan bruge i mange andre fag. Man arbejder med forskellige teknikker og materialer. Og man arbejder også med at koble din omverden med din, altså den nære omverden med den fjerne omverden. Og det betyder, at man inddrager forskellige kulturer og lærer at tænke indad i sig selv også, så man bliver både klogere på sig selv og verden omkring en. Vi har f.eks. også lavet en stop motion film, så det var rigtig fint, fordi man skulle tegne figurerne og baggrundene. Det var ren planlægning, og det var rigtig smart, fordi computeren den brugte man sammen til at klippe det sammen, så det var rigtig fint. Med stop motion, fordi der er der alle mulige valgmuligheder med filmen og sådan noget. Så man klipper figurerne ud, og så kan de rykke sig og sådan noget. Alt muligt. Det er rigtig dejligt. Billedkunst gør, man tænker på en anden måde. I øjeblikket der har vi fået et emne, hvor at det handler om, hvor man føler sig tryg henne. Det skal helst være noget, som vi har lavet af pap, for at vi kan vise, at det er en bærer, og det skal ligesom ligge i ja, papfar. Papfar, det er en mand, som laver rigtig mange ting ud af pap. Enten små ting af pap, eller meget, meget store ting af pap. Der var ikke rigtig nogen, der vidste, hvem han var. Det var bare en ting, som han lavede med en lille note, hvor der stod hilsen papfar eller andet. Og så begyndte det at blive større og større, og nogle gange også lidt rebelsk. Der er mange malere, som der maler. De maler efter noget, men Monet han maler ligesom sit eget på sin egen måde. Yeah. Så han tager ligesom nogle klatter, i stedet for nogen, der gør det helt fint. I gamle dage, så synes alle, at det var noget værre. Men, splatklat. Ja. Men nu synes alle jo, at det er, det er så rigtig flot. Så. Og der er mange malere, der bruger den metode nu. Altså, jeg har savnet lidt at have billedkunst her i 6. og 7. klasse, fordi at det gør noget ved at udtrykke sig. Det gør noget, altså man ved lidt mere om billeder. For eksempel her i dansk har vi lavet en billedanalyse. Der kunne man godt have brugt lidt mere viden om, hvordan
det gyldne snit hang sammen, i stedet for at læse en lille tekst om det eller sådan noget. Så kunne man jo godt have, fordi som jeg sagde, så lærer du flere og flere detaljer hen ad vejen. Når jeg kommer op og skal have billedkunst med min anden klasse, så står de og venter i en lang kø. Og der bliver de rigtig fortørnet over, hvis jeg har været væk bare en enkelt gang. Og så begynder de at diskutere om, at de vil skrive til min skoleleder om at få flere billedkunsttimer. Og det ender altid med, at de diskuterer, om det nu skal være 1, 2, 3 eller 4. Og de slutter af med at sige, nej, det skal være en hel dag. Og det kan jeg jo godt forstå, fordi billedkunst er et vigtigt fag at have, og det skal være i hele skoleforløbet. Det skal det, fordi at det er vigtigt, at vi giver vores børn et bredt fundament at stå på. Og det fundament skal både være med det naturfaglige fag, og det skal være med det humanistiske fag, og i særdeleshed også med de praktisk-musiske fag. Og når det gælder billedkunst, så er det vigtigt, fordi at de skal både kunne analysere, og de skal kunne producere billeder selv. Fordi vi lever i en visuel verden, hvor vi kommunikerer rigtig meget med billeder. Og derfor er det vigtigt, at børn kan både lære at analysere og producere billeder selv. Derfor er det vigtigt, at vi får et billedkunstfag, som er obligatorisk fra 1. til 6. klasse. Og der er minimum 2 lektioner om ugen. Og når de kommer op i de store klasser, så skal det være et 2-årigt valgfag, der afsluttes med en obligatorisk prøve i billedkunst, enten i 8. eller 9. klasse.